Det er virkelig skræmmende, hvordan hele verden, altså sådan på internettet, hvis du er kronisk online, så kan du ikke undgå at se, hvordan hele verden taler omkring de her Epstein-files og Epstein-listerne, og hvordan nogen i Danmark også har været involveret i alt det her. Og så kan du komme ind på arbejde dagen efter, og der er nærmest ingen, der ved noget som helst. Det er som om, at de aldrig nogensinde har hørt omkring ham her, og hvad det hele handler om, og hvad det drejer sig om. Selvom vi alle sammen godt ved, hvor grusomt det hele har været, eller hvor, hvor en kæmpe stor historie det her det egentlig er. Og så kommer man på arbejde og ser sine middle-aged kollegaer, eller måske endda kollegaer på din alder, og de ved bare ingenting. Eller så har de bare stadig old news, som blandt andet de her filer har debunket fuldstændig. Og de vil stadig, altså de er som en lagt båndoptager, som man kalder det. De repeterer bare det, som de har hørt. For eksempel DR og TV2 og de her mainstream media har fortalt. For eksempel har min venindes kollega fortalt hende, at jamen, hun tror ikke på, at science lyver. Science fortæller altid sandheden. At de her videnskabsmænd, de lyver ikke. Videnskaben fortæller altid sandheden. Men så ser man billeder af Jeffrey Epstein i Harvard University sammen med videnskabsmænd. Det vil sige, at jo, videnskabsmænd kan godt lyve. Videnskaben kan godt lide krypt. Har du hørt om lobbyisme? Lobbyisme findes. De her dage, hvor vi har internettet, og vi har så meget viden derude, du har ingen undskyldning for at være uviden. Ind på Google, lav din research, i stedet for bare lytte til, hvad det er, medierne siger, eller at beholde så gammeldags tro på de her ting. Bare ind og lav din egen research, og så vil du finde ud af, at du bare er blevet lovet til.